I dag der spiller vi nogle helt normale games. Det er sådan, at Fondok han havde fødselsdag, da vi sidder og optager det her. Så han streamede en masse i løbet af dagen, og så joinede jeg sådan hen omkring aftenen og spillede lidt med. Og det fik vi nogle hyggelige games ud af. Daggy og Versing også med i videoen, by the way. Ja. En ting jeg lige skal nævne inden, det er, udover at kode kønne ind i itemshoppen, og også gerne lige abonnere og like og sådan ting, hvis du glad har gjort det. Det er, at jeg har ændret min sens. Det har jeg også skrevet ind på, ind på mit fællesskab, ind på YouTube. Men igen, hvis nogen af jer sidder på iPad, så ser I ikke sådan noget. Man kan kun se på et computer på telefon, tror jeg. Men det har jeg ændret. Før der kørte jeg med en DPI på 400. Og så var den her på 0,16, og den her var på 0,11. Nu har jeg sat mit DPI op til 800, så det siger dobbelte. Og så har jeg gjort dem her til 12,5 begge to. Så sådan nogenlunde dobbelt så hurtigt selv, som jeg plejer at have. Og meningen med det, det er, at måske i længden, at det vil blive nemmere at bygge lidt hurtigere så. Men det har også resulteret i, at blandt andet i den her video, at jeg rammer ikke særlig godt. Så det får jeg også lov til at se, at jeg er virkelig i dag, der er en hyperbot. Altså, jeg plejer at være en bot. Nu er jeg sådan en kæmpe bot. Fordi jeg rammer ikke særlig meget. Så det får jeg nogle clips af her. Jeg kommer op. Ja. Kommer længere op. Ja, der... Pas på, der er en trap. Kæft, jeg dodger den. Mads. Det er ikke meningen. Kæft, jeg fik i chok. Nå. De har spliffet det hele. Ej, de keder sig. What? Og de har bare skjold og drumguns og... De er smadret. Jeg har det bedste våben i spillet. En grå tag. Oh, ja, det er nok. Nogle gange så trykker jeg virkelig mærkeligt på tastatur. Tastatur? Hvad kommer du til at trykke da? Alt muligt andet end hvad jeg skal trykke på. Ah. Han kommer ned, tror jeg. Ja. Han er ikke meget liv. Ja. Er han nede i kælderen? Ja, han er lige livs af mig. Okay, jeg kommer bare. Nice. Ej, det er ked af. Det gør det ingenting. Jeg er KS og skulle også have til det. Det her, jeg har minisætter her. Okay. Han er ude foran garagen. Han er død. Han har ikke møg liv. Møg liv. Man er møg liv. Ja, op på det blå. To mand. En nok. Den anden har headshotet. Den kan man skjøre. Nice. Nice swing. Ja, fandme fart på. Nu bliver det bare... Han er hvid. Nice. Han er nok. Nice. Hans ven kommer her med mig. Han er her med mig. Okay. Hvor var han her? Ja, overfor. Lige ned under mig. Du trapper. Okay, den anden der har en sniper nu også. Han er død, han er spændt, men han, den anden er stadig. Wow, hvor den rammer det der ikke. Okay. Ja. Og smart på polar. Og nogen bagfra, der prøver at skyde mig. Han skal ikke ramme mig, så er jeg død. Han rammer mig en gang. Ja, jeg er død. Nej. Nice. Oh, jeg ved ikke han. At... Kom så. Yes. Ui. Jeg nåede ikke at... edit, eller no. Reset min kone så meget. Fuck, jeg er så. Ah, shit. Velkommen, velkommen. Hvad så der? Var det godt at uden få nogle Hans, siger jeg bare. Get absolutely flip. Hans, hedder han det. Destroyed by Hans. Åh, oh, helvede. Dumme Hans. Fucking Hans. Jeg har sådan en sendt en invitation til dig. Ja, den har jeg, ja, jeg har også nok ikke fået, vel? Nå, jeg har også sendt sådan en til dig. Jo, jeg kan godt join os, Barney. Jo, man. Der var en, der tricksede på mig i går. Ej, foråret var det. Men det skin der, eller hvad? Nej, ikke det her. Han havde det der abeskin for Battle Passet. Nå, er det rigtigt? Det så jeg godt på din video. Det her? Ja. Jeg rocker den her, så. Så må vi se, hvorfor en er den bedste.
Altså, jeg ved ikke, hvorfor du allerede, vi er lige startet kønne. Skal vi måle penis? Er det det, vi er ude i? Nej. Så har jeg tabt. Nej, hvad? Nå. Fuck, jeg tog en dum pickaxe til det her. Nå, det er jo heldigt. Jeg skal bare bandage eller en mini hånden eller sådan noget. Ja, yeah, true. Han har en shotgun. Det er min nage. Han har en shotgun. Tak. Okay. Jeg kan bare se den nade lande lige ude på. Han er her med mig. Han har også en shotgun. Han har fået shotgun. For helvede! Jeg har ikke noget liv. Jeg tænker, han var low. Det var han ikke. Yes. Jeg fik lige en besked på Discord og forstod, hvorfor helvede snakker jeg om at måle pik på Fundox stream. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Og når du er en vis mand, kan du forklare mig noget her? På kom her. Okay. På kom her. Ja, lige her. Ja. Hvorfor giver de her træ? Nå, gør de det også? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er... hvad er det? Der er en dims. Og en Fortbite. Ja. En dims. Hey, Saki, se hvad står på ude foran og siger hej. Lama! Så lige at sige hej til os. Så Jørgen går min big pot. Du fik lamaen. Jeg fik en big pot i lamaen. Ja. Synes ikke, du kan klage. Og her. Du får en lama. Det kan man sgu aldrig ikke lave. Fuck. Er det ikke? Okay, der er to, som spammer mig ret meget. Selvfølgelig, han er hurtigere end mig, men jeg kan ikke klare ham, når han er sådan. Vent. Nu er de kommet ind her. Hvorfor er det altid mig, der bliver racet til sidst? Og der er nogen lige over os. Det er rigtigt. Der er en laser. Han har 10 HP. Nice. Der er en mere. Han har ikke... altså, hvad kan jeg gøre med en god pistol? Det var sikkert. Han har ikke reloadet den. Han har bare været reloadet og sådan. Oh my god. Jeg kan ikke... Min musemod var ikke langt nok. Han er nok. Nice. 2 times. Fuck. Han er ikke noget liv. Er du nok? Vi ikke kommer derind. Jamen, jeg har ham, ja. Er det en panik, eller? Ja, det må du også gøre med. Jeg er nok død her også. Ej, så står man forsvandt. Okay. Hvordan kommer jeg under jorden? Den kælder, der har været her lidt tid. Kom på mig. En mat. Ja, jeg har ingen mat. Eller en del liv. Så kan I også lige nå mig. Yeah. Ja. Jeg er mere liv end før. Perfekt. Hvor jeg hader de stings. Det er nok. Nice. Jeg har... Hey, man kan ikke skjold ham der. Moderne. Nå, jeg vil også se noget for han har selvfølgelig en combat. Ja. Han har ikke noget. Kompas, han skal jeg sgu lige have. Okay, jeg kan rykke sig for stormen også. Ja. Og han sidder i garagen. Wow, okay. All Wakbar. Du har sådan noget af et launchpad, det der. Jeg kommer hen til dig, Fondok. En nok. Bøster ham. Ej, hvad han står her, hvor er det, vi snakker? Wow. Kan jeg... Jeg har bandage. Okay. Jeg har en idé, men jeg har en god idé. Jeg skal gøre det her. Og jeg er ligeglad med, at jeg dør. Jeg dør sikkert nogle gange. Ja, jeg er en afsniper. Så... Nej, jeg dør, ja. Men jeg kan godt join dig for, når jeg har også en. Ej, de skyder bare på dig. Ja! Pas på mig lige der. Det er sgu ikke lige mig. Au. Hvordan? Jeg kan overhovedet ikke engang se. Jeg spiller for en. Later, han... mate. Han chatte ud. Fuck. De står stadig deroppe, sgu. Kan I lade være? Hvad er den største taber, mand?
Jeg ryger hele basen. Så, later base. Jeg tapper ham lige lidt. Hvad er irriterende? Hvor er han? Lige han? Han sidder lige der. Jeg er intet liv. Hvad er han der? Nå, han er der. Ja. Så vi skal bare blive og så kaste en zone, når det er, eller hvad? Ja, på selv. Lige for det, jeg kan give reinforcement. Så skal jeg kaste den nu, tror jeg, for ellers dør jeg. Gå nu væk, mate. Åh, hvor er han irriterende! Han rører ikke ned i stormen. Nice. Yay! Nå, så shotgunner du ham! Ja, så... jeg havde ikke... udholder jeg? Nå... Og når vi gad køre på dig i wine mere, så... Nej, men det var... Han takkede mig... Hvis jeg tabte den der, så er du sikkert blevet pisse ud. Så gjorde det der for dig. Nej, det har været fair nok. Men er det, han takkede du kun mig? Hvad? Han takkede du kun mig? Nej, han skadede sgu også mig ned. Jeg havde 25 HP. Du går jo bare inden for helvede. Jamen, det gør jeg også. Men hele tiden. Det var pisse tal. Nu går jeg ud og tager noget vand, ikke? Det er simpelthen så irriterende hele tiden. Hvorfor er der ikke en... Der er også en shotgun til mig. Yes! Okay, hoved. Ja, men når de siger, hvorfor er der ikke også, så var den der. En bagfra. Low. Jeg kan også se en, hvor han kaster med stinks. Oh, no. Han havde ikke meget. What? Stakkels mand. Han skulle nok have damage med sin stinks til sin virkelig talents. En nok. Og den sidste er intet udbjørn op på dig. Ja, okay. Oh, der er mats, fandt jeg ud af. Ja, er det mats? Det går ud fra. Ja, jeg har mats. Der er flere. Men er PG. Ikke, men er PG lidt for mig. No. Because why not? Han er hvid, ham der. Han tog en shadow. Der er en, der har med APG'en fra før. Ham der har ikke noget skjold. Absolutely great blue. Nej, der er ikke noget skjold. En tilbage. Nice. Der er to. Vi kan tage. Det er en knocked over nordvest også. Der går jeg herovre. Han er nået i byen. Okay. Hvor er der stadig en inde i byen? Har hide på en her. Kom her. Ja, kom her. Han er helt ned, ja. Han dør nok. Nice. Jeg har også nok en herude vest. Åh, der er to. Oh. Han kaster en storm. Oh. Han er oppe igen her nu, ja. Han er lige på den anden side her. Han er en, der lever. Nope, det skal du ikke lov til, det der. Ja. Idiot! Der er flere, der flere. Ja. Yeah. Wait, what? Åh, der er fuck. Okay, what? Jeg tænkte jo, at der er... Ikke først. Wow. Nej. Nej, ikke meget. Åh, de var da slow. Ja, yeah, nice try. Det var det. Og så ikke, når zonen er inde på en respawn van. Ja. Han er død. Oh, og LCJ, det var det simpelthen en klan, det der. Der er en combat shotgun her. Min trap, det er lidt unlucky, vil jeg sige. En dårlig trip, en dårlig klan. Der får de altså lige den der. Jeg blev sniped. Så må I jo se, hvem der skal det. Tak. Det er fødselsdagsbarnet. Åh, oh, det er sødt. Fødselsdagsbarnet.
Øsselsdagschok. Chok, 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 chok. Kæft for en dog, kæft for en dog. Kæft for en dog. Altså, som jeg sagde til Kønne, så efter de der 6,5 timer... så var han varm. så synes jeg, jeg begyndte at spille sådan noget. I flyver... I sådan nogle, man bare ikke gider spille. Jo. Og man lige skulle genoverveje, og så lige lade en hasse. Tag lige en chili, og så kommer jeg over til jer. Hvad? Se, sådan er, når man snakker ondt om folk, for nok. Så går det bare galt. Oh my god. En dø her. Han er ikke okay. Han fik mig. Han havde ikke meget liv. Okay. Ja, ham der er en fucker. Det er ikke over, han skal over 4. Get it! Han er så skuld. Hvis du bliver snipet for dig, så er det ikke min skyld. Okay. Her er du. Hvordan fanden ramte han mig med impuls derfra? Hvor er du nu? Du er derfra. Ja, helt over. Der tog mig nedover. Det var en renskild til at give der. Når laser og rensdyrtjek har intet HP. Hvorfor kalder jeg hende rensdyrtjek nu? Absolutely in this man. Hun har intet HP. Og oh. Impulsen, hun nok. Det er sgu julefest. Det er sat med julefest. Det er ikke en julefest, vi har haft. Nu i nat. Oh, ja, oh, ja, oh. Han er nok. Oh. Han er knocked ops. Haha, nej, okay. Oh, hey, hey. Ja, jeg spiller for meget med Nufi på det. Jeg kan ikke gøre for det. Det er Nufi, der smitter. Okay, kom her. John Wick, han er lav. Han er død. Nice. Hvor var den der big shield, kan du se? Ja, i garagen i det hus længst over mod os. Jeg giver ting ind, jeg kaster en stormbombe. Okay. Oh fuck. Okay. Det var Kobe, det er det. Jeg kan lige bygge. Oh, det var ikke min... Jeg lopper lige en stormvand mod den. God idé. Jeg havde en skarp af den. Så broen, han har krydset broen nu, kønne. Ja, han er der. Han er tæt på med de sorte vinger der. Du har jo ikke nokket nogen endnu. Nej. Saki, du har... Nej, det var ikke det, jeg mente. Men med din heavy sniper, du har ramt den. Jeg har hørt dig sige hele tiden. Ramt 157, ramt 157. Ja, det er ikke nok. Se, der igen. Der er ikke altså. Til, der har ramt den heavy sniper. Jeg er bare support. Sådan er det. Ja, det har jeg det fint med. Han er derude. Yes, sådan. Jeg er restet igen. Det er progress. Oh. Han blev også. Sådan der. Nu sådan kommer han. Jeg er først og lige en. Det var den sidste. Det var den sidste. Det er ikke ingenting. Det er nu, hvor det er nu. Så er der storm. Hvor er stormen? Den er her. Stormen kommer. Åh, guitar. Det nåede jeg ikke. Fuck.